Okay, så i forhold til de bevægelser i vigtigste led, så kan man se på det første og andet, altså forskellen deri, det er, at der kommer en tydelig fleksion i knæleddet. Og så videre hen fra billede 2 til 3, kan man se, at der sker en tydelig ekstension i knæ- og albueled. Og så udover det, så laver anklen også en plantar flektion, og der sker en pronation i håndleddet. Men det er lidt utydeligt på billedet, men det sker der altså. Og derudover sker der, måske vi har skrevet det som måske, en smule fleksion i albueled, for det mener vi altså, der er. Okay. Fra billede 1 til 2, der arbejder den firehøvede knæstrækker sig ekscentrisk, knæet bøjes. Og fra også billede til 2, der arbejder man kan sige, triceps arbejder statisk, måske en lille bitte smule ekscentrisk. Det kan være svært at se, om der rent bliver både i albueledet. Og så på billede 2 til 3, der arbejder lægmusklen så koncentrisk, den sætter af med fødderne. Og den firehøvede knæstrækker, den strækker knæet, arbejder også koncentrisk, og også triceps strækker armen og arbejder også koncentrisk. Og så pronationsmusklerne i underarmen, de arbejder også koncentrisk for at pronere underarmen til håndledet. Okay, og i forhold til redegørelsen for centralbevægelserne og forspændingen, hvad de bruges til, så kan man sige, ud fra vores billede i hvert fald, at på billede 1 til 2, hvor den firehovedede knæstrækker arbejder ekscentrisk, laver den altså forspænding. Og triceps laver også en lille smule forspænding fra billedet 1 til 2. Og den centrale bevægelse, altså centralbevægelsen, den starter i låret og indhoppet fuldført. Der begynder lægmusklerne at arbejde koncentrisk, og tricepsen begynder at arbejde koncentrisk, for så til sidst at overføre energien fra til bolden. Nogle bud på, hvad man kunne gøre bedre for at forbedre fingerslaget her, kunne være, at man lavede mere forspænding i triceps, at det sige, fra lige nu så ligner for eksempel fra billede 2, at der kan ske nogen fleksion i albueledet, og at det vil sige, at triceps har arbejdet statisk, i stedet for ekscentrisk, det vil sige, at der ikke er nogen forspænding. Det vil sige, at hvis man fra billede 1 til 2 bøjer sig lidt mere i albueledet og laver forspænding i triceps, så kunne der så overføres mere energi til bredden af den højere luften, da volleyball jo er et spil, der foregår i højden. Det samme kan måske også siges i låret, forlåret, den fede knæstrækker, at der kunne også, altså man kunne måske være både med i knæene for at få noget mere forspænding, ikke så meget mere, men ikke fordi at fingerslåret kommer det meste af energien fra benene af. Og så er det måske lidt svært at se, men på billede 3 ligner det, at det meget er de 4 andre fingre ud af tommelfingeren, der er blevet ført frem. Og man vil gerne have tommelfingeren ført igennem slaget, for at få den højt op og kontrol over bolden. Det vil sige, noget man også måske kunne gøre for at forbedre slaget, kunne være at mere pronation i håndledet.